Hammerstad er en virksomhed, der nu har eksisteret i godt 20 år. Vi er fokuseret på det, der hedder drift og support. Det vil sige, at vi tager os af at hjælpe folk med at få deres udstyr til at fungere. Og det gælder både sikkerhed og det rent praktiske i at få maskinerne til at køre. Selve skiftet fra det at have on-premise server til at køre i sky har været for os en proces, som vi har tænkt meget over og været lidt lang tid om at komme i gang med, skal jeg gerne indrømme. Fordi vi er opdraget, kan du sige, i gammel vane med at have fysiske server. Vi skiftede, fordi vi kan se, at markedet går den vej. Der er mindre og mindre, der taler for, at man skal have maskiner hos sig selv. Og mere og mere, der taler for, at alle folk gerne vil være mobile. De vil gerne kunne få adgang til alting, uanset hvor man er henne i verden. Og det er en ret vigtig del. Og det behøver ikke være verden, det kan sagtens bare være i Danmark. Den primære forretning i Azure ligger i virkeligheden i at kunne hjælpe folk med de timer, der er i at flytte server og kunne holde dem drift. Der er også gode penge i at have noget volumen i licenser på sin Azure. Man kan ikke på samme måde som i gamle dage leve af licenspenge alene. Men hvis man tager det som en helhed, som en forretning, så bliver det en god forretning, når man tænker administrationen og timerne ind i at holde serverne i luften, kombineret med de procenter, man får fra Microsoft i at have server i Asien.